kroner til karma på cykelstierne fra Københavns Kommune. Pengespil, det tror jeg nok, det er. Københavns Kommune kan godt lide bænke. Det kan jeg sådan set også. Københavns Kommune kan lide dem lidt mere end mig. De betalte derfor 1 million kroner for en bænk. En interaktiv bænk med lys i. 1 million kroner. Pengespil. Ja. Det var ret sjovt. Der er ikke noget i den her verden, der er gratis. Pengene ligger som udgangspunkt bedst i borgernes lommer. Det vil jeg være din garant for i Borgerrepræsentationen. Derfor skal du stemme Caroline Stage ind den 19. november.